Hej sammen og velkommen til den video. I dag har jeg en gæst med mig. Selena. Vi har allerede lavet en dansevideo, men nu skal vi lave en squishy reveal. Hendes squishes. Okay, lad os gå ind i det. Først har vi den her dumpling. Og det er en rainbow. What? Rainbow dumpling. Prøv at høre det her. Jeg håber, man kan høre det. Ja, det håber vi. Ja. Ellers er det bare lidt spid. Ja. Det næste så har vi Nido. Vi har en Nido Iceberg Giant. Eller ikke giant, men den er stor. Oh my God. Prøv at se de her pokes. What? Lad det. Cute. Altså, man kan gøre med den her. Ja, jeg tror det her. Ja. Hey. Men også combo. Den her combo. Ej ja. Ej ja. Det føles så godt. Low-key. Må prøve med. Can I try it? Hey. Ej. Det low-key føles godt. Bye. Håber I har en god dag.